Velkommen tilbage til min kanal. I dag er en spændende dag for mig, fordi at mig og min kontaktperson Kit skal over for at snakke med boghandleren i dag. Boger i dag. Ved I hvorfor vi skal gøre det? No. Det skal jeg vise jer. Jeg ved det godt, det er bare en pose. Men hvad der i den er lidt fascinerende. Sådan, kan I se det? Det er de bøger, jeg har skrevet, som jeg gerne vil have udgivet derinde. Det bliver meget spændende for at se på, hvordan det vil fungere. Men vi får det hurtigt overstået, tror jeg nok. Så indtil da må I nyde den her video, indtil vi kommer derhen. Jeg glæder mig til at vise jer, hvordan det går. Om det går godt eller ej, det finder vi ud af. En meget stormfuld dag, jeg er ved at gøre noget bogsalg på lige nu. It is stormy and blowing in my face. It's a rainy night and will it come next? Kit er lige ved at være tasken lige nu. Hun siger til, når hun ikke kan bære den mere. Oh my god. Tænk, at der stadigvæk er klovne i den her by. Vi går lige hen og spørger dem ad snart, så jeg kan ikke filme så meget med nu. Men jeg håber, at stadigvæk det bliver fedt at være derinde. Hvis jeg ikke må filme noget, så er det også fint. Er du klar? Ja. Jeg vil ikke filme noget. Jeg har filmet allerede. Hej. Hej. Så vil jeg gerne have du ved, de her bøger, du ved, sat ind på en pris eller sådan noget. Ja, det gør vi. Og jeg skulle der lige to her med her, og Mere der. og her toeren. Og 200 af dem der. Ja, yes. Jamen det finder vi ud af. Er du sikker? Ja. Men super. Så gør vi det. Og det behøver, I synes det er fint et prisantal? Ja, vi ser lige på det, ellers så jeg ved ikke, om vi har et nummer eller hvad det er. Så er det klar. Sådan, så kan man vel godt sige, at bogen er blevet solgt ud til Boger i dag. Altså, hvor man også kan få den på lager måske. Og hvis I gerne vil have en autograf af mig, kan I sagtens bare komme til. Så skriver de til mig, og så boghandleren, og så kommer jeg forbi og skriver under på bogen, hvis der er, I kan lige læse den. I må selv finde ud af, hvad prisen er inden ved butikken, hvis I kan. Jeg tror, det giver regn lige om lidt. Det regner desværre ikke længe nok til, at jeg kunne blive gennemblødt på vejen hjem, og gudskelov for det. Så ja, fortsæt god dag.